Denne video handler om, hvordan man opretter en nyhed, og hvordan man fjerner den fra websitet igen. Når der skal tilføjes en ny nyhed, skal du navigere til nyhedslisten. Vælg nu Indsæt side. Giv nyheden et navn. Nyheden bliver oprettet med dags dato, men datoen kan ændres tilbage eller frem efter behov. Klik på Opret. Sitecore fortæller nu, at siden er blevet oprettet. Tryk på OK, og der navigeres nu hen til den nyoprettede nyhed, og du kan begynde at fylde indhold ind i nyheden. En nyhed indeholder konfiguration af, hvad for en kategori nyheden hører til. Man kan vælge at undlade nyheden fra navigationen. Man kan ændre på browseroverskriften, og man kan undlade nyheden fra søgningen. De øvrige felter skal redaktøren ikke have noget med at gøre. Nyheden indeholder også en overskrift, datoen, en manchet. Du kan lægge et billede ind på nyheden eller en billedslider. Ønsker du at indsætte et billede, klikker du på det lille billedikon. Finder enten et billede, der allerede eksisterer i mediebiblioteket, eller du uploader et nyt. Åbn teksteditoren ved at klikke på teksten og klikke på Redigere teksten ikonet. Du kan nu skrive noget tekst. Husk, hvis du kopierer tekst ind fra for eksempel et Word-dokument, så skal du altid kopiere det til Notepad først. Der kan ellers gemme sig formatering, som får nyheden til at se grim ud. Ønsker du at indsætte bokse eller specialindhold, trykker du på komponentknappen i værktøjslinjen. Nu kommer der tilføj her knapper de steder, hvor det er muligt at indsætte indhold. I bunden kan du indsætte specialindhold som en formular eller kommentering. I højre kolonnen kan du indsætte højre bokse. Når alt indhold er på plads, gemmer du nyheden. Du kan nu vælge at preview nyheden, så du kan se, hvordan den kommer til at se ud på websitet, inden du udgiver den. Klik på Preview. Gå tilbage til redigering og vælge nu udgive. Vælge smart udgivelse og hak af i både engelsk og dansk og tryk på udgive. Du kan nu på websitet se din nye nyhed. Ønsker du at fjerne nyheden igen, skal du huske at gøre det på den rigtige måde. Det gøres ved at klikke på restriktioner. Fjern fluebenet i kan udgives og tryk på OK. Udgiv nu siden igen. Og tjek, at nyheden ikke længere kan ses på websitet. Ønsker du helt at fjerne nyheden, det vil sige slet den, klikker du på slet ikonet og klikker på OK. Nyheden er nu slettet fra systemet.